Miljøplanlægger Rosen Losef vil ændre rygernes skodvaner. Ja, det er vigtigt at vise problemet, men det er også vigtigt at prøve at finde løsningen. Så han tog sagen i egen hånd og opstillede et videnskabeligt forsøg. Målsætning at reducere cigaretskår med 90% for et periode kun på 1 måned. Hver dag bliver der ifølge Hold Danmark Rent smidt omtrent 9 millioner cigaretskår i de danske gader og i naturen. Årligt løber det op i godt 3 milliarder skod. Til fare for planter, mennesker og dyr. Og dyr, det kan faktisk dø, hvis, fordi det er meget, mange giftige, mange kemikalier i cigaretskår. Rosen udførte sit eksperiment her rundt om Roskilde Universitets kantinebygning. Ifølge hans optællinger blev her hver uge smidt 2.000 skod. Et ad gangen. Hvis du har mange cigaretter på et plads, så faktisk mennesker det stopper, og jeg hedder det wow-effekt. Så det siger wow, og det tænker, og ja. Yeah. Derfor byggede han den her kæmpe cigaretskodmodel. Han hældte de indsamlede skod i og stillede den op foran kantineindgangen. Lige der, hvor han havde observeret særlig mange rygere. Observation det er meget vigtigt, fordi hvis du kan se, at mennesker det rører her, så måske det er en god idé at have et askebæger. Så i det store cigaretskod lå der lommeaskebæger til rygerne. Så et uge efter, det var cirka halv cigaretskod på grund. Så det var så stor succes. Det var det bedste, det virker. Det har Rosen Losef til gengæld. Et syngende slikaskebæger gav sammen med de udstillede cigaretskod. Det er mit kokosnøtte askebæger. Opstilling af farverige askebæger og uddeling af lomme- og bordaskebæger pote. Det var stor ændring her. Efter 4 uger var den ugenlige mængde af friske cigaretskod på jorden reduceret fra 2.000 til 169. Ja, det var en rigtig god effekt. Han er overbevist om, at rygerne også kan lære det andre steder. Det kræver bare, at nogen tager sig tid til at observere deres vaner. Og derefter sætter ind med oplysning og synlige askebæger. Hvis du gerne har et permanent ændring, så det skal blive også permanent løsning. Har der også flere skod i dag, end da hans midlertidige forsøg kørte. Men færre end de gamle dages 2.000, siger han. Så du har ændret verden lidt her, tror du? Ja. Lidt. Men ja, vi prøver, hvis det er mere mennesker som mig, så det bliver en stor ændring.